Der er gået 12 år siden. Må tænk, min voldbinder, han kan lave et så fint maskenet, at man skal hedde Kent Kirkvork og slippe igennem det. Ved du hvad, så har jeg, sådan en motorsæve som ind i går. Han kan simpelthen nå at sæve en tunnel under Storebæltsbroen, inden nu kan nå at sige MT Group. MT Group? Ja. Hvordan vil du stikke den? Jamen, måske stikke den med en ornitolog, der med bind for øjnene om aftenen kan høre forskel på Niels Hovgaard og en tingsmed. Ja, det ikke min ornitolog, nu går nok altså ikke, men jeg tror nu heller ikke, at han har tænkt sig at prøve det. Vi får se, Nørgaard, vi får se. Se, Bunde. Finder mig ikke mere. Og det er altså på lørdag, næste lørdag, vi igen skal se to fag frem. Så står der western på programmet. Lee Van Cleef har hovedrollen som den nu hæderlige sheriff, der ansætter 6 straffefanger til at gøre kul på en flok banditter. 7 mænd går til angreb, hedder denne western fra 1972.